De er på vej. De er på vej. Alle sammen. Hvor langt? Alle sammen. De er på vej. Er det nu? Ja. Og helt. Ja, ja. Rolig nu. Det skal nok være stille. Surprise. Hej. Hej. Det er godt at se jer. Hej. Godt at se dig. Tak lige meget. Vil du ind og have en kop te, Susanne? Nej, jeg kan simpelthen ikke få mere ned ovenpå alt det mad. Det var fantastisk. Ja, det var faktisk dejlig mad. Det var rigtig hyggeligt at se dig. Ja, det var godt. Det var godt. Ud og spise, ikke? Det er godt. Lige måde, ikke? Det er godt. Vi ses, Frank. Hej. Hej, hej. Ja, skat, du skal lige blive der. Skat, du skal blive der. Hvad er det? Det er fordi, jeg har en lille overraskelse til dig. Har du det? Ja, du skal have bindt for øjnene. Sådan en rigtig fin silketørklæde. Sådan. Så er du en rigtig fin dame. Kan du se noget? Nej. Godt. Jeg følger bare med. Er du med, Nusen? Ja. Ja, godt. Så stiller du dig bare her. Må jeg kigge? Nej. Jeg henter lige en lille ting. Frank? Surprise! Mia! Nej! Mia! Mia! Mia, få et glas vin! Kom med et glas vin! Mia! Ej, det er ikke sjovt. Hvorfor er det ikke sjovt? Det er ikke sjovt, fordi hun bliver meget, meget ked af det. Ej, jeg må lade være at stå og skide. Men hun kunne ikke vide, I var her. Det er surprise party for pokker. Ja, hun bliver god. I skal nødt til at tage hjem. Ja, det er da muligt. I er nødt til at tage hjem, Kasper. Jeg kan ikke bare lufte ud. Nej. Frank, jeg er ked af at sige, at din kone er gået i stykker indeni. Ej, det er... Ej, den er skarp, mand.